Lørdag den 13. maj 2017 var Esbjerg Motorsport vært for en speedway-match mellem fire klubber, nemlig Esbjerg i rød, Kronjylland i blå, Fjeldsted i hvid og Holstebro i gul. Det foregik på Grandly Speedway Arena og var det i Danmarks turnering i 2. division 500 kubikserien. Banen var i fin stand, og vejret var fantastisk til speedway-kørsel. Her i heat nummer 1, der har vi i rød Andreas Tækker, Esbjerg. Nikolaj Toft i blå fra Kronjylland. Tobias Søgaard, hvid, Fjeldsted. Og Lars Figved, gul, Holstebro. Og det er blå kører, Nikolaj Toft, der har lagt sig i spidsen. Desværre sker der det, at heatet ofte bliver fragt langt ud, fordi at det der er for stor hastighed på første kører i forhold til sidste kører. Og det betyder, at mit hobbykamera ikke kan have alle rytterne inden for feltet på mit kamera. Og derfor er jeg ofte nødt til at følge det forreste af feltet. Og her var det Nikolaj Toft, der scorede i 3 point. I heat nummer 2, der har vi i rød Mads Kølbæk Esbjerg. Det er Stefan Petersen i blå på Kronjylland. Mathias Vilsmark i hvid på Fjeldsted. Og Mika Meyer, gul, Holstebro. Stefan Petersen i blå på Kronjylland, han udgår. Og da han ikke er i umiddelbare far på de tre øvrige rytter, så får Gitte lov til at fortsætte. Og det er lige kører Mathias Vilsmark Fjeldsted, der har lagt sig i spidsen. Og han ser ud til at have god fart på maskinen her, hvor han kvindt i sidste omgang. Og med den placering vil han således være den af de fire rytter, der startede, er indkasseret de 3 point til hans klub. Det sker her. I heat nummer 3, der har vi Jesper Jørgensen i rød fra Esbjerg, Nikolaj Vennetorp i blå fra Kronjylland, Andreas Jensen i hvid fra Fjeldsted og Rasmus Højmark i gul fra Holstebro. Og det er Rasmus Højmark, der har lagt sig i spidsen. Han har en bror, Jakob Højmark, og de kører begge to fra Holstebro og bor i øvrigt i det lille, lattermilde land, der kaldes Fyn. Et par herlige brødre, som jeg har mødt adskillige gange i selskab med deres far. Og det er fortsat her, hvor rytmen er kendt på sidste omgang, Rasmus, der ligger i front, med udsigt til at vinde de 3 point. Det gør han her. I heat nummer 4 har vi Sune Juster i rød fra Esbjerg, Niels Vessel i blå fra Kronjylland, Chris Gade i hvid fra Fjeldsted, og Jakob Højmark i gul for Holstebro. Jeg har mødt den unge Sune Juster adskillige gange. Han er ikke så gammel, men der er ingen tvivl om, han har bestemt talenter, når han først får noget mere erfaring. Han ligger her forrest i feltet, og han går frisk til den, og der er ingen tvivl om, at der er evner i ham. Han skal bare have noget mere erfaring. Sådan en førsteplads, den giver jo selvtillid, og det er bestemt noget, der er godt i speedway-sporten. For det giver nemlig en tro på, at det kan betale sig, og det nogle gange lykkes. Men han er godt nok i far,
Men stadigvæk så lykkedes det altså. Så det blev Sune, der scorede de tre point. I hit nummer 5, så har vi Andreas Hækker i rød for Esbjerg. Stefan Petersen i blå for Kronjylland. Andreas Jensen i hvid for Fjeldsted. Og i gul Jakob Højmark for Holstebro. Og det er Stefan Petersen, der har lagt sig i front. Men der er i hvert fald to af hele fire ryttere, der forsøger på at komme i kontakt med ham. Så jeg vil bestemt ikke være sikker på, at det bliver Stefan Petersen, der vinder hele, før han når over målstregen. Men umiddelbart har han fået god fart på maskinen, og har måske det rigtige setup, som gør, at han kan holde sig deroppe foran, hvor han nu har placeret sig. Og han vil derfor, når han placerer målstregen, indkassere de tre point. Det gør han her. Har vi Mads Kølbæk i rød, Esbjerg, Nikolaj Toft, blå, Kronjylland, Chris Gade, hvid, Fjeldsted, Rasmus Højmark i gul for Holstebro. Og det er blå rytter, Nikolaj Toft, der har lagt sig i front. Og han ser også ud til at have valgt et rigtigt setup til dagen. I det her maskine åbenbart virker perfekt til banens beskaffenhed på Brandbys Pitvej Arena. Og her hvor Nikolaj Toft kører ind på sidste omgang, er han fortsat nummer 1 i heatet, og han vil, når han ser målstregen indkasseret til 3 point. Det gør han her. I heat nummer 7 har vi Jesper Jørgensen i rød fra Esbjerg, Niels Vessel i blå fra Kronjylland, Tobias Søgaard i hvid fra Fjeldsted og Nika Meyer i gul fra Holstebro. Og det er Jesper Jørgensen i rød fra Esbjerg, der er lagt sig i front. Og han holder fortsat placeringen. Jeg beklager de små talebøffer, der kan opstå undervejs, men det er mange navler, der skal holde fyr på. Her kører rytterne ind sidste omgang, og det er fortsat Jesper Jørgensen i rød fra Esbjerg, der ligger forrest. Og han indkasserer her de 3 point. I heat nummer 8, der sov jeg. Men jeg nåede ikke at fik trykket på startknappen på kameraet, før hele det var gået i gang. Det er Sune Juster i rød på Esbjerg, der ligger i front. Og Nikolaj Vindeltorp i blå på Kronjylland. Mathias Wilsmark i hvid på Fjeldsted. Og Lars Fitved i gul på Holstebro. Det beklager jeg meget. Det er fortsat i rød Sune Juster, der ligger i front. Og her kører rytterne ind den sidste omgang. Og det er stadigvæk Sune, der har udsigt til at indkassere de 3 point, når han placerer målstregen. Det gør han her. I heat nummer 9 har vi Andreas Tækker i rød for Esbjerg, Nikolaj Vindeltorp i blå for Kronjylland, Chris Gade i hvid for Fjeldsted og Nika Meyer i gul for Holstebro.
Og der er i øjeblikket en gevaldig kamp om førstepladsen. Det kan titte til begge sider. I det, Chris Gade og Nika Meyer kæmper om, hvem det er, der skal have lov til at vinde dette heat. Da jeg forsøger at samle alle rytterne op, ser jeg ikke den overhaling, der er nødt til at have fundet sted. Men det er nu stadigvæk, vi kører Chris Gade, der ligger i front. Og så kommer Nika Ellers for fuld skold bagfra og erobrer herved de 3 point. Det var bare så flot kørt, Nika Meyer. Det er en sjældent flot overhaling, du præsterede der. I heat nummer 10, der har vi Mads Kølbæk i rød. Og Esbjerg, han styrter desværre og bliver derved udelukket af heatet. Det skete der, men styrtet var ikke værre, end at Mads selv var i stand til at rejse sig. Og det, der så efterfølgende skete, det var, at heatet det blev kørt om, men alene med 3 ryttere, i det Mads Kølbæk blev udelukket. Han rejser her selv maskinen. Så startede omkørslen af heat nummer 10, og der er det en blå Niels Vessel fra Kronjylland, Andreas Jensen i hvid fra Fjeldsted og Lars Fikved i gul fra Holstebro. Og det er hvid kører Andreas Jensen, der har lagt sig i spidsen. Og han ser ud til at have god fart i maskinen. Og har sandsynligvis fundet et godt setup, der passer til dagen. Og her kører Andreas Jensen ind på sidste omgang, og han virker jo til at være ganske urørlig, i det hans kollegaer slet ikke kan nå ham. Så han vil om et øjeblik indkasserer de 3 point, som heatsejr giver. Det skete her. I heat nummer 11 har vi Jesper Jørgensen i rød fra Esbjerg, Nikolaj Toft i blå fra Kronjylland, Mathias Vilsmark i hvid fra Fjeldsted og Jakob Højmark i gul fra Holstebro. Og det er blå kører Nikolaj Toft på Kronjylland, der ser ud til at være kommet bedst til start. Og her hvor rytterne er kudt til sidste omgang, er det fortsat Nikolaj Toft, der ligger i front, og han vil, hvis han passerer målstregen, sådan som han passerer i øjeblikket, indpasserer de 3 point. Det sker her. I heat nummer 12, der har vi Sune Juster i rød fra Esbjerg, Stefan Petersen blå fra Kronjylland, Tobias Søgaard hvid, Fjeldsted, Rasmus Højmark gul, Holstebro. Der er en gevaldig kamp om første og anden klassen imellem blå og gul kører. I øjeblikket er det blå, der har klassen, men jeg tror ikke, han får lov til at beholde den i det. Gul kører overhaler her indenom og får lagt afstand til blå kører. Så det er Rasmus Højmark, der har erobret første klassen. Og her hvor rytterne er kendt på sidste omgang, er det stadigvæk Rasmus Højmark, der ser ud til at hæve de 3 point til Holstebro. Det gør han her. I heat nummer 13 har vi Mads Kølbæk i rød, Esbjerg. Nikolaj Vindeltorp blå
Kronjylland. Tobias Søgaard Vild, Gældsted. Og Jakob Højmark i Gul, Holstebro. Og det er Jakob Højmark i Gul, der har lagt sig i front. Det støv, man ser, når rytterne passerer målstregen, det er det krig, man bruger til at markere de enkelte pladser. Rød, gul, hvid og så videre ned ved startsnoren. Og når så rytterne kommer kørende, så rammer de det krig, man bruger til at markere det op med. Og det giver den der støvsky. Det ser fantastisk ud. Og her kører rytterne ind på sidste omgang, og det er stadigvæk i gul Jakob Højmark, der har udsigt til at vinde de 3 point. Det gør han her. I hit nummer 14 har vi Andreas Tækker i rød fra Esbjerg, Niels Vestel i blå fra Kronjylland, Mathias Vilsmark i hvid fra Fjeldsted og Rasmus Højmark i gul fra Holstebro. Og der er også en vældig kamp imellem hvid og gul kører om hvem der skal have førstepladsen. Men her er erobret Rasmus Højmark førstepladsen fra hvid Mathias Vilsmark. Det ser ud som om, at Højmark-brødrene har fundet et godt setup. Deres maskiner kører perfekt. Og her går de prikker hul på sidste omgang, er det fortsat Rasmus Højmark i gul, der har udsigt til at score de 3 point til Holstebro. Det gør han her. I hit nummer 15, den går jeg en utilgivelig fejl. Batteriet på min kamera, det går ud, så jeg skal skifte batteriet midt i heatet. Det betyder, at jeg selv ikke får starten med. Men der har vi rød Jesper Jørgensen fra Esbjerg, Stefan Petersen i blå fra Fjeldsted eller fra Kronjylland, og Chris Gade fra Fjeldsted og Lars Fikved fra Holstebro, og det er Stefan Petersen, der vinder heatet. Det beklager jeg mig. I heat nummer 16, der er det sidste, der har vi Sune Juster i rød fra Esbjerg, Nikolaj Toft i blå fra Kronjylland, Andreas Jensen i hvid fra Fjeldsted og Nika Meyer i gul fra Holstebro. Og det er lige kører Andreas Jensen, der har lagt sig i spidsen. Det der med sådan et batteriskift. Jeg har jo naturligvis adskillige batterier med, men nogle af mine batterier, de er ældre, så deres strøm varer ikke så længe. Og jeg glemmer nogle gange, hvorfor batteritypen er, jeg sætter ind i kamera, og i den her situation, der opstod ved heat 15, hvor jeg ikke fik hele heatet med, det var fordi, jeg havde taget et af batterierne med, der ikke er så god til at holde på strømmen. Det beklager jeg rigtig meget. Men her, hvor vi kører den sidste omgang i dagens heat, der er det vildt Andreas Jensen, der har udsigt til at vinde dette heat. Og det gør han faktisk her. Og sådan som situationen er, der bliver det Holstebro, der vinder matchen. Og her står de tapper Holstebro-ryttere, der har scoret 32 point. På anden pladsen Kronjylland med 23 point. På tredje pladsen Fjeldsted med 22 point. Og Esbjerg på fjerde pladsen med 19 point. Kører nummer 4, Jakob Højmark, og deres holdleder Thomas Ramskov. Tillykke til Holstebro. Og det er jo Holstebro-rytternes træner, Thomas Ramskov. Og så er det ellers Michael Meyer, Lars Fikved, Rasmus og Jakob Højmark. Hjertelig tillykke med sejren. Den har I ærlig og rigtig fortjent. Og så har vi et klip fra Ryttergården før og efter. Da første divisionsrytterne skulle hjem, og anden divisionsrytterne ankom, var der naturligvis lidt trafik i Ryttergården. Men her, hvor det er kun anden divisionsrytterne, der skal hjem, er der naturligvis mere plads.
Der sker lidt hyggesnak og så videre, imens man pakker grej sammen. Og så møder man jo eksempelvis sådan en herlig gut, hvor jeg naturligvis spurgte, om jeg må tage et billede af ham. Og han bliver jo en herlig, herlig speedway-dreng. Og så er der en ung speedway-rytter, hvis navn jeg desværre ikke kender. Og så er der nogle af de herlige medarbejdere ved Esbjerg Motorsport. I skal have tak for jeres fantastiske måde at være på. Og så mødte jeg et par rigtig seje drenge her. De sidder hver på deres speedway-maskine. Og jeg kan love jer for, at de drømmer virkelig store, store og vilde drømme. Og jeg kunne sådan under dem, at motorerne de pludselig gik i gang, så ville de godt nok få sig en overraskelse. Hej hej gutter. Tommel op her. Kan I have en god weekend. Og tak fordi I kigger med. Og på gensyn en anden god gang.